Jo, jeg hedder Umid. Jeg er læge og PhD-student ude på afdelingen for hjertesygdomme i Skejby. Jeg har, der er simpelthen sket det, at jeg har også lige her i Aarhus vundet 3MT-konferencen for PhD-studerende. Og faktisk været så heldig, at jeg også er gået videre til den internationale konkurrence i Italien, hvor jeg skal over og præsentere sammen med to andre, en fra Spanien og en fra Holland, og kæmpe imod dem om, hvem der har den bedste forskningspræsentation på 3 minutter. Det er helt sindssygt. Det er, jeg har ikke helt forstået det nu. Men det er fedt. Jeg glæder mig. Det bliver mega, mega fedt.